sammen. Det er den mandel her. Og velkommen til endnu et afsnit Hexit. Hvorfor er vi i game mode 1? Ja, det ved jeg ikke. Nå. Anyways, jeg er lige kommet ind her og kommet tilbage til min base. Og det jeg har planlagt i dag, det er, at vi skal kigge på noget, der hedder Twilight Forest. Ja, det virker rimelig fancy. Så det skal vi kigge lidt på. Nu tager jeg lige nogle ting her, som vi skal bruge. Har vi nogle blomster? Det har vi, men sandt. Jeg ved ikke, om det virker. Vi kan tage det der med. Fint, så vi har en spand med vand og det hele. Skulle jeg lige sove en gang? Det tror jeg lige, jeg gør. Hvis min stemme lyder sådan lidt, så er det fordi, jeg er sgu lidt forkølet. Jeg har gået og skræntet en lille bitte smule her på det sidste. Men må ikke, at vi overlever i afsnittet her. Det håber jeg, vi gør. Lad os se en gang. Kan vi ikke få noget lyd på? Jeg synes næsten ikke, der er noget lyd her. Sådan, 10%. Fremragende. Holy. Der kan man bare se. Tak for det, du. Lad os se. Vi går herned. Det er sådan, man skal lave en portal til Twilight Forest. Og så vidt jeg har fundet ud af, så skal man gøre det. Så lige fjerne det der. Er der også is under her? Nej, det er da ikke fint. Der. Oh, ja. Og jeg kunne tage en svamp. Det kan jeg ikke, okay. Jamen. Så sletter jeg da bare den svamp der. Jeg gider ikke have den, hvis jeg ikke kan bruge den. Vi kan prøve at se, om vi kan bruge de her. Dum. Man skal lave sådan en 2x2 portal. Og så skal der være vand her. Og så skal man, hvis blot smide en diamant ned. Skal vi prøve at se, om det virker? Høj, dum. Ja, okay, det virker da rimelig effektivt, må man sige. Og ja, skal vi prøve? Konen, han siger, yes! Okay. Og hvorfor siger konen det? Åh, ja. Nå, lad os give det et skud. Det kan jo kun gå galt, det her. Jeg har aldrig nogensinde været her før. Lad mig lige komme ind med det bolde der. Det var lidt irriterende at have det, når man sidder her og optager. Sådan en lille bitte bolde der. Det er sgu ikke så godt, nej. Og vi tænker her. Det er altså ikke synderligt godt. Nej. Nå. Men jeg kan godt fortælle jer nu. I går, der løb jeg mit første halvmaraton. Hold op, hvor gjorde det ondt, mand. Det var da helt vildt. Det gjorde altså bare nas. Det værste var, jeg havde rimelig god løbeform, men jeg havde fået sådan noget sukkergel, inden jeg skulle løbe, af min far. Han løber også med. Og sådan noget sukkergel, hvis man ikke er vant til at tage det, ikke? Så får man altså virkelig, virkelig dårlig mave. Så ja, jeg havde efter 2 kilometer, så brændte min mave bare. Virkelig bare. Og så er der altså langt til mål, kan jeg godt sige. Så 19 kilometer, hvor jeg bare havde ondt i maven, og jeg var nede og gå, jeg ved ikke hvor mange gange, fordi ellers så kunne jeg simpelthen ikke holde det ud, så ondt gjorde det i maven. Det var helt forfærdeligt. Men jeg har gennemført. Fantastisk. Og så er der jo plads til forbedring næste gang. Nå. Den står og loader meget langsomt. Skal lige prøve at trykke F3 plus A her. Ja. For at se. Jeg tror også, jeg har et problem med min Minecraft-verden. Og jeg tror, at det er på grund af, at jeg har puttet nogle ekstra mods på. Jeg tror ikke, de fungerer super godt sammen med Hexit. Og det gør vi måske er nødt til at føre mine ting over i en ny verden på et tidspunkt. Jeg ved det ikke helt. Fordi, som I kan se, så loader den ekstremt langsomt. Hold op, en næga. Holy shit! Ja, undskyld sproget, men det er sgu da en næga, boss! Hvad? Hold op! Og så nogle små fine rensdyr og ting. Pas da lige på, Naga.
Jeg vil bare lige have et screenshot af dig. Åh, ja. Ja, kom her. Hey, væk. Hold da op. Prøv at se. Ej, for sag. Hold da op. Den er da helt vild, den der. Ej, og så slår den med hælen. What? Jeg vidste slet ikke, der var sådan en her i spillet. Men det er da en glædelig overraskelse, skal jeg hilse at sige. Det er da rimelig sjovt. Jeg tror, jeg fik et screenshot lige, hvor den kom i face på mig. Ice. Hold da op, det er for meget for mig, det her. Jeg skal hoste. Kom her, din lille flyvende orm, du. Ej, du skal ikke stikke af. Kom her. Kom sådan. Lige svag face, du. Kom her. Ja. Du skal ikke stikke af. Du skal bare komme herover, du. Sådan han. En mere. Kom så. Et par slag mere. Så er du der. Kom så. Kom så, lille ven. Kom så. Ja. Kom nu. Her. Hallo. Kom her. Naga Hunter. Fik vi noget lækkert. Fik et Naga Trophy. Naga Scale. Emerald Shard. Fik en masse af de blocks der. Okay. Jamen, cool. Jeg er simpelthen en Naga Hunter. Fremragende. Lad os se. Hvad er det der? Firefly. Nice. Cool. Hvad er det? Forest Bunny. Den er da bare sød. Okay. Der er en ting, jeg virkelig godt kunne tænke mig at tage et kig på, som jeg ved er herinde. Og det er et Lich Tower. Har jeg læst, at der skulle være. Og jeg ved ikke helt, hvordan det ser ud, men jeg ved, at det er i en Twilight Forest. Det hedder hele det her område jo så. Men jeg går ud fra, at der må være et område, der er sådan lidt mere skovagtigt end det her. Det her, det var bare sådan rimelig cool, synes jeg. Virkelig cool, faktisk. Lad os se. Vi hopper op her. Ja. Og... Ja, I kan se de der små lagsparks, ikke? Som kommer en gang imellem. Altså, de skal normalt ikke komme, og det har ikke noget med texturepacken at gøre, og det har ikke noget med min computer at gøre. Jeg er rimelig sikker på, at det er de ekstra mods, der ikke fungerer ordentligt med World Generation, og det gør, når det her skal loades, ikke? Så fungerer det altså ikke virkelig godt. Og det giver de her lagsparks. Så... Hold op, det var det fancy træ, det der. Lad os se, vi er i Highlands, okay? Ja, udenbart tror jeg, at vi skal gå over derover og se, om der ikke skulle være et Lich Tower. Jeg kunne forestille mig, at det måske var i den her mørkegrønne område. Og de der, det var med de store træer. Det kan da også godt være, det er et Lich Tower. Vi kan gå over og kigge i hvert fald. De er meget pæne, de der, synes jeg. Hold da op. Altså, faktisk ret cool. Jeg ved, hvis jeg er nødt til at lave mit save om, altså så kommer I jo ikke til at mærke det synderligt meget. Det bliver så noget med, at, hvad det hedder, jeg bare for et afsnit har en base, der ser lidt anderledes ud, men ellers så fortsætter det jo præcis, som det har gjort hidtil. Vi har jo været nødt til at starte forfra en gang, fordi jeg kom til at slette mit save. Åh, ja. Hallo? Ja, okay. Vi videre. Yes. Det her, det kan jeg så ikke se, så er jeg nødt til at tage lidt af det, lad os engang. Hvad er det for noget træ der? Det er Twilight Oak. Okay. Lad os se en gang. Vi kan jo... Altså, jeg har en idé om, at det må være helt over af. Jeg har absolut intet at bygge det på. Men det... Jeg tror bare... Jeg kan mærke det. Kan I mærke det? Rumler det også i jeres mave? Gør det? Ja, det kan være, fordi jeg spiser sukkergel. Men det kan også være, fordi at vi går den rigtige vej. Ja. Vær mere. Sådan. Vi må lige se. Hvis der kommer et lagspike mere lige her nu, så laver vi et relog. Og det der, det ser da godt nok mystisk ud, synes jeg. Gå vide, hvad der gemmer sig dernede. Hold da op, det er mørkt dernede, hva'? Kan I se noget dernede? Ja, vi har nogle torches. Fint. Prøver vi lige at gå ind og tage et kig. Lad os se... Hold da op, det er mørkt. Ej. Lige om det kommer der bare skriger i hovedet på mig og siger... Jeg kan bare mærke det.
Giv mig en bøf. Hov, hov. Det der. Der tror jeg, vi er et jackpot. Altså, hvis det ikke er et Lich Tower, så ved jeg godt nok ikke, hvad der er et Lich Tower. Der er i hvert fald en bygning derovre, og den vil jeg meget gerne. Okay. Det var et lille lagspike. Jeg giver den lige en chance mere. Og lige om lidt, så kan I absolut intet se, for nu har jeg ikke flere torches. Nå, vi kommer også ud af det åbne lige om lidt, så det burde være fint. Men jeg skal jo næsten have nogle torches, når jeg går ind i den bygning der. Høj, derop, den er vild. Wow, og der kom de lagspike. Okay, jeg går lige derhen, og så laver jeg et relock. Og så gør vi klar til at gå op i det der. Det må næsten være et Lich Tower. Jeg ved ikke, om det er et Lich Tower, men det ser satme vildt ud. Hold da op, det er flot. Nå. Anyways, jeg er tilbage lige om lidt. Okay, lad os se en gang. Jeg fik lige reloadet min klient og lavet nogle torches. Ja, der gik lige lidt længere tid, end jeg lige regnede med det her afsnit, men så var det. Jeg skulle lige samle nu ind til nogle ting og sætte til de her torches og sådan. Så. Men vi er i hvert fald på højkant. Jeg fik lige lavet mig en stack, så det er jo fremragende. Lad os se. Bum, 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 bum. Lys? Ja. Jeg skal lige se, om der ikke er en indgang. Det kunne være meget cool, hvis der var en indgang, måske. Det der, det ser meget mystisk ud, hva'? Okay, okay. Vi prøver. Hold da op, det er ikke meget for at blive udlagt, det her, hva'? Er det træ, er det derfor? Hold da op. Lige pladsen springer i luften. Gør du det? Nej, okay. Det er bare træ, det var derfor. Okay. Okay. Fancy. En træhytte. Er den her ikke træ, eller hvad? Hvorfor kan jeg ikke ødelægge det der? Hallo? Hvorfor ved den ikke det? Okay. Det var da virkelig mærkeligt. Den der vil den ikke ødelægge. Okay, what? Hvad satan? Hvorfor vil den ikke ødelægge det? Hvad med den der? Det var da godt nok mærkeligt. Det synes jeg. Hold da op. Der må da være en indgang i stedet. Kan vi ikke komme ind her? Lad os lige prøve at se, om der er en trappe her. Der må være en trappe, hvor man kan komme op et eller andet sted jo. Okay, det her, det ser lidt bedre ud. Der er der noget ild derinde, og det kunne godt ligne, der var en trap derinde. Så lad os da lige give det et skud. Lad os se. Okay, jeg kan virkelig godt lide det her. Okay. Hold da, lad os lige prøve at se en gang her. Altså, hvad er det med det her? Hvorfor må vi ikke... Hvorfor sagde den, må vi ikke komme ind nogen steder? Altså, jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Okay, en kist. Experiment. Okay. Ind med det der. Alle de der ting, der vi ikke bruger for. Dum, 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 dum. Der. Ja. Og der. Og vi tager noget kul, æble. Charm of keeping. Ja, hvorfor ikke? Okay, jeg kunne gå igennem her og kigge. Det er lidt af en labyrint, det her, hva'? Okay. Ej, hvor er det mærkeligt, det her. Det forstår jeg absolut intet af. Hold da op. Der må der være et eller andet, som jeg ikke lige... Kan What? Er en creeper? Jeg kan bare højreklikke på dem. Hold da op, okay. Hvad så, når jeg højreklikker, kan jeg så gå igennem? Ja, for det kan man sgu. Nå, okay. Jamen, det gør da tingene lidt meget nemmere. Hold da op. Nå.
Ja, men, der kan man bare se. Så prøver jeg da bare at gå igennem her. Jeg tror, at den der vej, så kommer vi over til et andet sted af mig. Ja. Der. Der er bare jord, okay. Der er ikke rigtig noget der. Er noget deroppe? Lad os se, har vi nogle... ikke nok blocks. Jeg kan ikke lige hoppe deroppe i hvert fald. Lad os se, vi prøver lige at gå herover og se, om der skal være noget. Kan man højklikke på det der? Nå, okay. Her, yes, vi gør sådan der. Ja, det var der, jeg kom ind. Er der sådan noget her? Nej. Okay. Okay. Og det der kunne jeg bare gøre sådan der. Ja, hvor skal man også vide det fra? Hvis man aldrig nogensinde har prøvet det, altså. Det er virkelig mærkeligt, det her. Lad os se. Er der noget der? Ja, okay. Okay. Hold da op. Der. Kom vi igennem her. Ja. Og hvad med her? Cool. En kist mere. Ironwood ingot. Okay, jeg aner ikke, hvad det er. Red wool. Kan bare bruge Firefly. Ja, hvorfor ikke? Okay. Det er i hvert fald noget af det mest cool, jeg har brugt Minecraft, det her. Hold da op, det er fancy, altså. Overvej lige det her. Og have dem vanilla. Det kunne da være mega cool. Anvil. Ja. Og hvad er det der? Cool. Tag lige det her kul med. Det kan stensikkert bruges. Når vi skal have lavet flere torches. Hvilket vi højst sandsynligt skal, for det er rimelig stort sted det her. Lidt lys, ja. Sådan. Der er ikke noget der. Hvad med her? Ja. Fremragende. Okay. Man bliver lettere nervøs over de der ting, der er der. Hold da op. Nå, lad os prøve at se. Hvorfor i alverden er der de her? Er det en labyrint, eller hvad? Det er ikke bare nemmere at gøre sådan her. Sådan vil det altså at gøre. Sådan, okay. Jeg ved ikke, om det er sådan, man skal gøre, men... hold da op, de irriterende der. Hallo? Hvad går det her ud på? Okay. Jeg er godt og grundigt lukket inden, skal jeg da hilse at sige. Okay. Så hvis jeg slår de der fra. De der. Okay. De gør et eller andet, tror jeg. Okay. Og så ikke alligevel, eller hvad? Det er altså mega mærkeligt, det her. Hold da op. Jeg har været igennem her en gang. Hallo, hallo. Væk. Kan du ikke hjælpe et creeper? Kom nu, creeper. For satan, kunne gøre det lidt nyttigt her. Altså, kom nu. Spring i luften. Okay, vi prøver at se. Kan vi ikke? Ej, man. Altså, kom nu, creeper. Altså, hvad er det her? Carmite Golem. Okay, jeg må rime nem. Åh, ja. Hvor er det? Der er en mere. Okay, der går bare mega meget ild med. Hold da op. Okay, og så fjerner du bare lige min torch simpelthen. Ja, der er meget, meget frækt, synes jeg. Meget frækt, faktisk. Hold da op.
der. Hvad er det? Pinch Beetle. Hold da op. Nice. Wow. Det er da vildt. Okay, vi kan tænde de der. Lad os prøve at tænde dem. Dejlig lys. Der kan da foregå et eller andet. Ah, små gas. Lige hvad man har brug for, hva? Hold da op. Og en Carmite Golem igen. Men altså, jeg har jo lige fjernet en af hans venner. Kunne det ikke være nok, måske? Kan vi fjerne dig? Sådan. Okay, kan vi lige sætte en torch her? Det bliver meget mørkt nogle steder. Hold da op. Ej, jeg hedder de der gars. De er simpelthen bare noget forfærdeligt noget. Nå, okay. Jeg kan komme op der måske. Eller herover. Er det nemmere at komme op herover? Det tror jeg. Vi prøver. Okay. Et slag. Sådan bare væk. Men man kan sige, en gas skal jo heller ikke have så mange slag egentlig. Det er normalt. Flot. Flot helt. Flot. Kan vi ikke? Red wool. Sådan. Fint. Lad os se, vi kan komme op herover igen. Lad os se, om vi kan komme op på toppen her. Der må der være et eller andet heroppe. Bortset fra de her ghasts. Lad os se. Og vi kan lige tænde den der. Og så måske fjerne det her. Og gå over til den anden stige her. Det vil være rigtig, rigtig fint, synes jeg. Fremragende. Og det virker, som om vi er op her. Ah, ja. Okay, vi holder lige en kort pause.